Værsgo, Ulla. Tusind tak. Og rigtig god fornøjelse. Jamen, tak. Så derfor skal han tage den her. Mange tak. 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 Og så vil jeg gerne give den videre til dig, René. Så her. Tak, jeg er helt beæret. Jeg kunne overrette dig stafetten. Så jeg håber, at du... Ja, du har sagt, at du vil tage imod den. Derfor synes jeg, at du tusind skal tak. Have den. Tusind tak. Så vil jeg gerne give den videre til dig. Mange tak. Velkommen til TV Møn-stafetten, og velkommen til Hårbøllehavn, hvor vi står, fordi Til Junkel, du har valgt at give stafetten videre til Alette Valsø. Hvorfor skal Alette have stafetten? Jamen, Alette skal have stafetten, fordi vi har mødt hinanden for knap 20 år siden, under helt andre omstændigheder, og simpelthen bare, ja, allerede dengang synes jeg, at Alette var en spændende person, og nu har vi mødt hinanden igen for 2 år siden, her på 44 Møn, og så har de i gang med det der havnehygge-projekt, som er en super fantastisk projekt, og derfor synes jeg, at Alette skal have stafetten, og så held og lykke. En god løbetur. Til nævnte havnehyggen, og det er jo, ja, det er jo så her, at du har lavet den her butik. Ja. Skal vi gå indenfor? Ja, vi skal så. Jeg tror, der er noget torden på vej. Det ligger jo helt vildt smukt, men jo lidt afsides, så det er lidt et sats med at få folk hede herned. Og også fordi vi er jo sådan en iscafé takeaway sted. Vi har ikke status som en restaurant, vi har ikke rigtig noget køkken, og vi må heller ikke rent fødevarestyrelsesmæssigt i princippet lave de store kulinariske eksperimenter. Så det er sådan, man kan få en sandwich og måske en rugbrødsmad og et stykke kage og en bolle og sådan noget, men det er på det niveau. Måske nogen, der kan huske sidste sommer, så var der også musik udenfor. Er det sådan noget, I har tænkt jer at fortsætte med? Altså ja. Altså vi, man kan sige, ambitionen med det her, eller det udsprang ligesom af Toge, min kæreste og jeg, vi sad en vinteraften oppe hos nogle venner oppe i Hårbølle og sagde, ej, hvorfor er der ikke nogen, der laver noget dernede på havnen, og hvor er det ærgerligt, man ikke kan få en god kop kaffe? Og så er vi sådan lidt, jamen det kan vi da godt gøre. Og så sov vi lidt på det, og så næste morgen så spurgte jeg, om han var seriøs med den her tanke om at lave en kaffebar nede på havnen. Og så var han sådan, ja. Yeah. Og så ringede vi til kommunen, som så lige havde opsagt den tidligere ejer, der, og hele bygningen skulle ligesom renoveres. Og så tog det ene det andet. Men altså det der er projektet for mig, eller kærligheden for mig i det her, det er jo både at prøve at lave noget, som på en eller anden måde tiltrækker turister og folk udefra, så de synes, de kan få en god kop kaffe og en lækker is og sådan noget. Men omvendt kan jeg også godt lide, at det stadigvæk er sådan et sted, hvor de gamle fiskere og dem, der kender den her havn og er kommet her i mange år, stadigvæk synes, at det er et hyggeligt sted at komme, fordi man finder ud af, når man kommer udefra, som jeg, nu har jeg boet hernede i 2 år, at der er rigtig mange meninger og holdninger til, hvordan det var engang og hvordan det er nu. Og selvfølgelig skal tiden følge med alting. Men så er der stadigvæk, synes jeg, altså den her havn ligner jo lidt sådan noget for Olsenbanden. Det her er sådan en, den her røde træskure, og der er stadigvæk erhvervsfiskeri, og der sidder nogle gamle fiskere derhen og drikker en øl og sådan noget. De mennesker skal jo helst blive her, for ellers er det jo ikke et charmerende sted at komme. Så når du spørger, om vi skal have musik, så ja, men jeg tror, at vi har sådan ligesom besluttet os for, at det bliver ikke fast hver fredag lørdag. Og jeg tror ikke, vi kommer til at lave sådan et sted, som kommer til at skræmme folk væk, som også kan lide det, som det er. Så det bliver sådan lidt på intuitionen og lidt, hvem vi kan få til at spille her. Så det bliver sådan spontant, men ja, fordi det var sindssygt hyggeligt. Og de her sommeraftener, vi er jo så heldige at have solnedgangen lige herude, og vi har spiritusbevilling, så man kan få en lille, lille sundowner. Så hvis der er noget musik, og nogen har lyst til at danse, og der kommer nogle sejlere ind og sådan noget, så er det jo super dejligt. Men vi kan heller ikke sælge billetter, jo, kan man sige, for du kan ikke forhindre, du kan ikke spære arealet af, du kan ikke forhindre nogen i at komme forbi, så der er også grænser for, hvor store navne man ligesom kan tiltrække, ikke, eller kan få herned, uden at det så bliver et problem med toiletforhold og afspæring og alt muligt. Så det bliver stille og roligt og intimt. Men ja, lidt musik kommer der.
Har I hørt nogen tilbagemelding fra sejlere? Fordi det rygtes jo hurtigt, når der er en havn, der er hyggelig at komme i. Altså, både ja og nej. Jeg vil sige, jeg har hørt, sådan, når folk kommer forbi fra sidste år, jo, at de taler sammen. Og mange siger også, at de faktisk nærmest ude fra vandet kan se ind og se, nå, men der sker noget, der ser hyggeligt ud. Men kommunen og hvad hedder det, havnefoden, og der er jo nogle, sådan nogle fora på de sociale medier og sådan noget. De er ret søde til at lægge billeder op, og ligesom, jeg tror sejlerne, nu er jeg desværre ikke selv sejler, det må jeg have til gode, men altså jeg tror, de tipper hinanden og siger, jamen der var hyggeligt, der kan du få en drink eller en is, eller... Så jeg tror, at det er langsomt. Vi vil nok opleve i år, at der er nogen, der siger, at vi hørte sådan og sådan noget sidste år. Men igen er det jo meget afhængigt af, hvad for en sommer vi får, om hvor mange mennesker, der kommer. Ikke? Til, der gav dig stafetten, han sagde, at du er en spændende pige, og nu finder du lige på det her. Så det kan være, at jeg også lige skal høre din historie. Ja. Og de opmærksomme TV Møn ser, de ved måske også, at de kan huske, at vi har lavet en tilflytterhistorie. I kom hertil, du og din kæreste, for et par år siden. Ja, vi købte... Jeg er oprindeligt fra Aarhus, men har levet det meste af mit voksne liv i København. Jeg har to børn. Min kæreste har også to børn. Og i 2014, der var vi ligesom... Ja, nu bliver det meget kort, ikke? Men vi havde lavet et lille selvbygger kolonihavehus i noget, der hedder Amager Økohaver. Og det havde, så havde vi ligesom fået blod på tanden, for vi skulle have mere jord, mere hus og sådan noget. Og så begyndte vi ligesom at sondere terrænet. Og vi har begge to i vores tidligere liv, eller vores tidligere ægteskaber, haft huse oppe nordpå. Og det er faktisk det, jeg kender Til fra, fordi jeg havde sommerhus, hvor Tils familie også havde sommerhus. Så det er derfra, vi kender hinanden fra mange år tilbage. Men så vi begyndte at kigge efter at komme på landet, ikke et traditionelt sommerhus, men et fritidshus eller en flexbolig eller noget, der kunne noget mere end at have sådan en lille kotelet grund ved vandet. Og det blev så til et husmandssted her i Hårbølle, og det købte vi i 2014. Og så for 2 år siden, som jo så må blive i 17, der... Jeg har altid haft det sådan, at når man har sommerferie, og man er i et sommerhus, så tænker man, nu skal vi hjem. Så vi blev ligesom enige om, at vi skulle prøve at have en sommerferie, som vi bare ikke tog hjem fra. Altså, så det var ligesom, det var øvelsen. Det var, at vi ligesom sagde til børnene, nu vi bliver ligesom i sommerhuset, og I kan bare ligesom tage tilbage til byen. Så der i 17, så blev vi så. Så I holder stadigvæk sommerferie? Det kan man sige. Og det er jo så det, der har været... Og det, der er det spændende i at være tilflytter og ligesom sige farvel til noget. Toge, min kæreste, han er fra København. Nu kan han det. Kunne du se livet ud? Ja. Nå, men vi har begge to ligesom... haft vores engagement og vores arbejde i byen, men Toge er som møbelsnikker, så han har bygget et værksted her, men jeg kommer fra filmbranchen og har arbejdet de sidste 20-25 år med at producere reklamefilm. Så mit primære, kan man sige, virke har været i København, og jeg er stadigvæk også til dels der, jeg ligesom tjener mine penge, når jeg ikke er her. Så du tager stadigvæk til København og arbejder? Ja, det gør jeg. Altså, da vi så besluttede os for at flytte herned, så sagde jeg, at jeg havde en fast stilling på et reklamebureau. Og den sagde jeg så til min families store forundring op. Og det var også virkelig angstprovokerende. Jeg bliver 50, og jeg var, hvad kan man sige, på min karrieres peak. Jeg havde folk under mig, et godt chefjob, og hvad der hører med og goder til sådan et job. Men jeg synes ikke rigtigt, at jeg kunne genopfinde mig selv i det, og synes, at jeg ligesom, når vi nu skulle herned, så ville jeg ikke sidde på det samme kontor hver dag, fordi det ville være for hårdt simpelthen at skulle ligge og pendle frem og tilbage. Så jeg har jo så prøvet mig at ernære mig ved ligesom at tage freelance-job inden for den samme branche, men det er ved at gå op for mig nu her 2 år efter, at der er selvfølgelig nogle... konsekvenser ved, altså der er noget out of sight, out of mind. Der er ligesom noget med, man skal holde sig til, og også fordi vi jo så har startet det her sted, så tror jeg, at mange af mine gamle kollegaer, de tænker, Marlette, var det ikke hende, der flyttede til Møn, som lige så godt kan være Mars, når man er fra København, ikke?
Og var det ikke hende, der åbnede en kaffebar? Så det er klart, at man skal ligesom, og selvfølgelig skal man det arbejde på sit image og ens i de her sociale medier tider, hvor man jo kan lave et liv hurtigt på Instagram eller på Facebook, så folk de tror, de ved, hvad du går og laver. Ikke? Så der er selvfølgelig noget i at holde sig til, eller ligesom sørge for, at man stadigvæk er i folks bevidsthed inde i byen, hvis det er det, man vil. Og det er sådan i gang med nu, fordi jeg kan godt lide at lave det her, og jeg kan godt lide at bo her. Men der er selvfølgelig også en del af mig, der synes, at det inde i byen er interessant, eller de gamle relationer, eller de tilbud, som en større by ligesom tilbyder, det kan jeg godt savne indimellem. Man kan tilbringe meget tid alene med sig selv, når man flytter på landet, hvis man vil gå tur på stranden eller i skoven. Så jeg skal vende mig til, at jeg er en meget social person. Så jeg skal vende mig til, at det er en anden måde at leve sit liv på, når man bor sådan et sted her. Men jeg vil ikke flytte tilbage til byen, så jeg er jo sådan i proces med, og skal den her havnehygger, som så kun har åbent om sommeren, skal den fylde mere? Er det overhovedet muligt? Altså, for folkene er her ikke om vinteren jo. Eller skal man åbne en netbutik, eller skal man begynde at udvikle nogle varer, eller skal man lave en lille satellitbutik et andet sted, eller udvides med noget genbrug eller noget reparation af ting, og aktivere nogle mennesker på en anden måde et andet sted. Så der er tusind tanker for, hvordan livet skal gå herfra. Men ja, jeg er rigtig glad for at være her, så jeg tror, vi bliver. Det kunne være spændende at dykke ned i nogle af de der idéer, men jeg tror, vi vender tilbage til det senere. Ja. Det er i hvert fald tydeligt at høre og mærke, at der er masser af idéer. Så lad os få et billede af, hvem er du, og hvordan er du blevet til den der idémager, som vi kan kalde dig. Du er vokset op i... Jeg er vokset op i Rigskov, Aarhus. Min far var... Ja, begge mine forældre er teaterfolk. På Aarhus Teater. Min far var regissør og endte som teknisk chef og har haft hele sin karriere. Sit, så du har også haft din gang? Jeg har også haft min gang på Aarhus Teater. Jeg har været kostymier og følgespotpige og lydpige og alt muligt. Nepotismen længe leve der. Ja. Der havde jeg mange jobs, ja, i min skoletid, eller efter skole. Det var jo så om aftenen, når der var forestillinger. Så og efter gymnasiet gik så på Katedralskolen i Aarhus, der tog jeg så med nogle veninder til Paris og boede der i nogle år og arbejdede. Og min far producerede også nogle film med en gammel dansk producent, der hed Just Bitzer, som blandt andet lavede nogle Far til 4-film for mange, mange år siden. Men så man kan sige, at jeg har sådan det der filmteater. Min mor er altså også på Aarhus Teater. Hun er chauffløse. Hun er der faktisk stadigvæk. Men så der, jeg er vant til, at der sker alle de her ting, og min far var også scenograf, for uden at være sådan utrolig kreativ og dygtig med sine hænder, så var han også en værre og sådan, samler. Altså han elsker alt genbrug, og vi tog altid på alle mulige loppemarkeder, og ja, så jeg har det ikke fremmed, det der. Så boede jeg nogle år i Paris, og så... Hvad lavede jeg? Jamen, hvad laver man, når man er 18 år og flytter til Paris? Det ved jeg ikke, om vi skal komme ind på. Nej. Jeg arbejdede lidt på restauranter og café, og så spillede jeg... Ja, ja. Og så spillede jeg faktisk med... Jeg havde kæmpe langt rødt hår. Jeg farvede det med hænder dengang. Og det gik helt ned til numsen, og det var kæmpe stort. Så jeg blev faktisk castet til at være med i en film om Van Gogh, som sådan en Toulouse-Lautrec-pige. Så jeg arbejdede på en filmproduktion, og efter jeg havde gjort det, så flyttede jeg hjem og flyttede til København. Og så startede jeg så i København med at skrive en ansøgning til et filmselskab, om jeg havde været i Frankrig og lavet film, om de ikke kunne bruge mig. Og så sagde de sådan, jo, men de troede, jeg gerne ville foran kameraet, men det ville jeg ikke. Og så endte det så med, at jeg fik lov at komme med på nogle produktioner, og så startede min filmkarriere faktisk der. Og så har jeg så...
boet i København lige siden, og så arbejdet på forskellige tv-serier og ja, filmproduktioner. Og, hvor du stod bag kameraet? Ja, men ikke ligesom her, men ja, altså, jeg producerer, så jeg står for meget, lidt ligesom det jo også er her, ikke? Men man står for praktik, for indkøb, hvad koster det, hvad har vi råd til, hvem skal være med, hvad skal de have i løn, så jeg er endt med det, som hedder at producere, altså hvor man ligesom har sådan et overordnet kreativt ansvar, men man også ligesom skal have noget økonomi til at hænge sammen, og man prøver at imødekomme de kreatives ønsker om at lave det mest fantastiske projekt inden for de økonomiske rammer, der nogle gange er. Alette, det lyder som om, du har uddannet dig til at sidde lige præcis her, hvor du sidder i dag, hvor du kan jonglere med en masse idéer og få ting til at ske i lokalområdet. Ja, altså, det tænker jeg egentlig også, men nogle gange så er det man jo først bevidst om sin rejse, når man ligesom kigger tilbage på den. Og jeg tror, jeg har altid været sådan en type person, som altså, det har aldrig stået klart i kortene, hvad jeg skulle være, eller hvis nogen sagde, ej, kunne du tænke dig det her, så ville jeg sige, ej, det lyder sjovt, men så jeg har ville være guldsmed, jeg ville være sygeplejerske, jeg ville være fotograf, jeg har flere mapper på min computer med projekter, som ikke er realiseret, men ja, så det er jo både super fantastisk at være en person, der får mange idéer, men det kan jo også, man skal også huske at eksekvere nogle af dem, ikke? Så det, men det synes jeg så, jeg gør indimellem, og jeg tror også, men jeg er nok min egen værste kritiker, hvad det angår, for jeg tror faktisk, jeg når mere end ikke de fleste, men jeg når rigtig meget, jeg laver meget. Det kunne være sjovt at høre, hvordan fik I så det her op at stå? Fordi du siger, I kontaktede kommunen lige da de faktisk skulle til at renoveres. Ja, det tror der havde været det er det gamle fileteringshus på Hårbøllehavn, så vidt jeg kan forstå. Det er jo meget før min tid, men og der har så været både en købmand og vist også en smugkro-agtig eller en restaurant med dagens ret og sådan noget, tror jeg. Og så har der været sidst her havde der været en grillbar. Men så vidt jeg kan forstå, så var der noget med, at fødevaremyndighederne ville have, der skulle lave alle mulige ting om. Og det, ja, det kunne så ligesom ikke lade sig gøre, så derfor valgte kommunen at lukke det. Så da vi så ringer og siger kommunen, hvad skal der egentlig ske med det her lokale, for vi kunne godt se, at det var lukket. Så sagde de, men det er sjovt, vi ved ikke rigtigt, hvad vi skal, men hvis I har en god idé, så kan I bare skrive. Og så lavede jeg sådan et lille prospekt med nogle billeder og en kaffekop og et fint billede af det, og sendte det ind. Og så var det på det tidspunkt, hvor der også kom en ny havnechef. Og der er også kommet en ny havnefod og så videre. Så jeg tror ligesom, der var en ny energi, for den her havn har tidligere været privat, og nu havde kommunen så taget den over, så der var sådan en energi på, at der skulle ske noget. Og de vil jo gerne tjene nogle penge selvfølgelig i kommunen, og vil gerne have, at der skal komme nogle sejlere og besøge havnen, så den kan bestå. Og så slog vi nogle streger, og så heldigvis er jeg jo så kærester med en møbelsnikker, så han kunne ligesom, ja, faktisk er det her, det er en rest fra vores tag hjemme, ja, det er en pandeplade, og alle de her ting, som har fået en masse gange skibslag, det er afskær fra vores lade, vi har bygget. Og den her har glaspusteren oppe her ved Per, den har han hjulpet med at lave sådan noget. Så vi har ligesom fået hjælp, og vi har bygget det meste selv, fordi vi var ligesom ude i, at det skulle ikke være en kæmpe udskrivning, fordi vi vidste jo reelt set ikke, om det rigtigt ville gå. Og der var også mange, der sagde, men I skal have det, og I skal ikke gøre det på den måde. Sådan noget. Men vi har jo prøvet at, altså det er jo egentlig meget indrettet, som vi selv bor, og der er de ting, vi godt kan lide og sådan noget. Så jeg tror, vi har bare sådan taget det lidt, som det kommer, for vi har ikke, bortset fra, jo, jeg har arbejdet på restaurant i Paris, da jeg var 18-19 år, men ellers har jeg ikke rigtig nogen erfaring med at drive en café, så det er også godt, at det bliver holdt på det her niveau, vil jeg sige, at vi ikke skal ud i de store kulinariske udfordringer. Fordi... Og genbrug, altså det hele, det er lidt hist og pist fra, det ser det ud til. Det er fuldstændig korrekt. Det er, altså, og selvfølgelig er nogle af reolerne og bordet, og som sagt, er sådan, har vi bygget for nyt, men stolene, og ja, det er noget, vi har fundet meget billigt, eller noget, der stod i huset, da vi købte det, eller ja.
Du sagde så også, at du er meget socialt engageret, ja. At du har brug for også, at der er folk ja. Omkring dig. Sådan ja. Noget. Så det at være været inde her, hvordan er det men så? Men det er faktisk sjovt, ikke? Fordi jeg ved ikke om... Jeg er jo rigtig afhængig af social omgang, men i virkeligheden er jeg også ret generet. Altså, det er jo sådan et paradoks, det ved jeg ikke, det er der sikkert flere, der kan ikke genkende det til, men i virkeligheden synes jeg, at noget af det, der var hårdest sidste år ved at åbne det her sted, det er, at man kan ikke have en dårlig dag. Altså, det kan du godt, men der kommer jo folk ind, som dels har en forventning om, at du, kan, at du siger hej, og du snakker, og det er jo lidt ligesom at være bartender. Altså man bliver jo sådan en, som folk kommer ind og læser lidt af på, eller siger lidt og sådan noget. Og det er virkelig dejligt og virkelig hyggeligt, men jeg er jo sindssygt, hvor bliver man også træt. Altså jeg var virkelig overrasket over, så træt man var, eller blev. Dels af at stå op selvfølgelig, og det var varmt, og det var en god sommer og sådan noget. Men det at snakke med så mange mennesker i løbet af en dag, som jeg jo egentlig også er vant til på mit andet arbejde, men her er det... Altså jeg tror, det som jeg egentlig synes er sværest ved at have sådan et sted her, det er, at det er jo meget mig. Altså det er jo mig, der laver kaffen, eller det er mig, der laver maden. Og det vil sige, hvis du synes, det ikke er i orden, så siger du det til mig. Altså, hvor det andet arbejde, når jeg producerer film og sådan noget, der er jo ligesom... Det er ikke mig personligt. Jeg kan jo godt sige, prøv at høre, det har I ikke råd til, eller så kan man blive uvenner, men det er jo, eller folk kan have forskellige meninger. Men her bliver det jo meget personligt. Mm. Og det har jeg også skulle vende mig lidt til, så en del af Høger Caféen, det er altså også Alette. Ja, og det er jo så det, som ligesom både er enormt fedt, men også sådan enormt skræmmende, faktisk. Fordi selvom folk tænker, at hun er glad og smilende, og det er jeg også, men jeg bruger også noget energi på det faktisk, for det ligger ikke 100% naturligt til mig at være sådan. Jeg er faktisk lidt genert. Og nu du siger sommerforretning, altså så om vinteren, ja, hvad kunne du finde på at lave? Jamen, har jeg en god idé. Altså, jamen det tænker jeg rigtig meget over lige for tiden, fordi jeg er jo god til at få indfald og idéer, og nu senest, som vi sad og diskuterede eller snakkede om her forleden dag, så er banken oppe i... Den gamle fanfjord sparkasse. Ja, den står tom, og så sad jeg og tænkte, der må man da kunne lave noget oppe. Så min sidste nye sådan, tanke, det er at prøve at lave noget deroppe, som kunne være en hvad hedder det, en smeltedige af Arlette Høgården, noget genbrug, nogle lokale kræfter. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvad for en størrelse det skal have, og jeg har ikke fundet ud af, om det er mig, og jeg skal gøre det, men jeg går med nogle tanker om at prøve at lave noget andet også, som på en eller anden måde er lidt i familie med det her sted, men også kan have et liv, når det ikke er sæson for at være på havnen, fordi der sker ikke så meget på en havn om vinteren. Folk kommer ikke herned. Så, fordi der er jo mange ressourcestærke mennesker i det her område, og der er helt klart et behov både for at være social og for at kunne købe ting og gøre ting og sælge ting og være sammen. Og, så jeg tænker, at der er nogle muligheder, men præcis hvad, det ved jeg ikke. Og så har jeg ikke råd til at købe banken, så det skulle være, hvis den ikke blev solgt, og de ville være med til at lave et projekt, tror jeg. Men ellers så bliver det noget andet. Ja, men det lyder også, som om du er åben over for, hvis folk hører omkring det her, så kan de komme til dig og sige, ved du hvad, kunne det være sådan og sådan? Og meget gerne. En idé? Ja, meget gerne. Altså, jeg er jo projektleder professionelt, og når jeg så om jeg producerer reklamefilm, eller jeg producerer en butik, eller det handler jo om ligesom at have noget energi på at starte noget op og løfte det og finde ud af, hvordan får man økonomien til at hænge sammen, og så gerne, jeg er åben for at blive inspireret, fordi det er det hårdt at ligge og køre til København for at skulle kunne overleve, ikke? Så er det lige pludselig måske lidt spildt at være flyttet på landet, hvis man skal tilbringe 3 timer i bil hver dag. Så nu har I holdt sommerferie et par år her. Ja. Hvordan synes du, det er at lære folk at kende? Altså,
I kender allerede rigtig mange. Jo, altså både kvæg her, men også fordi vi... altså i Hårbølle og hele taget i Fanefjords område her, så er der jo flere generationer af folk, som er tilflyttere. Det vil sige, det er sådan et meget åbent sted at komme. Og altså, vi har ikke boet her særlig længe, før man ligesom bliver inviteret med til forskellige arrangementer. Så jeg synes, at både socialt og hvad kan man sige, det med at have nogen at spejle sig i, eller man har noget til fælles, det er meget nemt at finde her. Det er selvfølgelig småt, så alle kender os lidt til hinanden alle sammen, og der er utrolig mange aktiviteter, som man skal også, altså i forhold til, når man bor i København, der er også mange aktiviteter, men det er jo ikke nødvendigvis nogen, du kender. Så her er der hele tiden en udstilling, eller nogen, der laver musik, eller nogen, så du kan faktisk få din kalender fyldt ud, så du skal jo også begynde at tænke, eller du bliver nødt til også at vælge fra nogle gange, ikke? Og det kan så være svært, fordi du faktisk kender hende, der har en keramikudstilling, eller kender ham, der har malet de her billeder, eller... Så det kan også godt være lidt stressende, det der med at kende alle folk, ikke? Det er meget interessant at møde sådan et helt samfund, lad os kalde det, som ligesom er så åbne, fordi at jeg tror, vi alle sammen er ligesom sådan, det skal fungere, man vil gerne bidrage, man vil gerne... Man vil gerne have at man kan have de samme tilbud, eller have det samme liv, som man har i en stor by. Så man bliver jo selv nødt til at være med til at skabe de her idéer eller ting for at have det, ikke? Giver det mening, det jeg siger? Det er måske ikke helt. Men det er jo også en af grundene til, at vi startede det her. Det er jo for at sige, men hvis du savner en kaffebar på Vestmøn, ja, så må du ligesom åbne den selv, ikke? Og jeg tror, at det er meget den drivkraft, mange af menneskerne, der bor her, har. Det er sådan lidt, når det kommer jo ikke af sig selv, så gør vi det. Og det er ret dejligt, det er ret fascinerende, at der er så meget. Og de er jo også inde i byen, men det er bare ikke lige så tydeligt, fordi du kender ikke de mennesker, der nødvendigvis åbner kaffebaren nede på hjørnet. Det gør du her. Så det er så også i forhold til det, du spurgte før med, hvordan det er, når folk kommer ind her. Det er jo... Altså, vi var meget sådan i starten, om skal vi så give folk en gratis kop kaffe? Fordi det er jo alle sammen vores venner, ikke? Så det var sådan, vi kan jo ikke bare give alt gratis, for vi kender alle. Så det hænger ikke sammen. Nej, og det er jo også noget, som man ligesom må tænke om, hvordan gør man det, ikke? Altså, selvfølgelig kommer der også turister, men det er også, ja, det var lige tidsbring, men der er mange tanker. Hvis nu det her, det var sådan en ønskestav, hvad kan du så have ønske i den situation, du sidder i lige nu? Ja, helt sådan på et lavpraktisk plan, at det bliver en god sommer jo. Nu regner det og tordner herude, det ved jeg ikke, om man kan høre. Men, og på den lange bane, så... jamen, jeg kunne godt tænke mig at finde ud af at falde til ro her. Altså ligesom få sådan et helt år til at fungere, fordi det er alligevel anderledes, når man ikke er vant til at bo på landet. Det kan vi jo godt kalde det. Det er det jo på en eller anden måde. Så sådan en at få et harmonisk arbejdsliv og fritidsliv til at ligesom gå op. Det vil være. Ja. Stafetten her, den skal så også videre ud i verden, og ja. Hvem har du valgt at give den videre til? Jamen, jeg har valgt at give den videre til Esben Holmefjord, som er en meget farvestrålende mand, som jeg tit ser nede i Hårbølle. Han har blandt andet lavet et kunstværk, som jeg købte til sådan en udstilling nede i Hårbøllehuset. Han har et kunstnernavn, der hedder Tismani. Og det synes jeg var sindssygt sjovt. men den historie kan jeg jo selv fortælle, hvorfor han faktisk hedder det. Men han tegner nogle sindssygt flotte og maler. Og maler på alt muligt, men det vil I også komme til at se. Så han skal have den, fordi han er sådan en person, som man ikke helt kan undgå at lægge mærke til. Og det kunne være sjovt at dykke ned i hans historie og finde ud af, hvad det egentlig er, alt det her. Hvor alt det farve, det kommer fra. Ja, så det er derfor. Men jeg kender faktisk ikke Esben så godt, så det håber jeg at komme til. Det har også været farverigt at høre din historie og mærke din energi, så vi ønsker dig en rigtig god sæson her. Jo, tak. Tak fordi du stillede op til selv tak. Fætten.